Igen, der er en bag mig, men der er også en foran mig. Hvor står du hen? Guns up. Let's do this. LOL, what the fuck? Lucky. LOL! Dude, how is that even possible? Hvordan er det overhovedet muligt, det der du lige gjorde? Jamen, du kunne ikke se mig. Det var ikke det, jeg mente. Åh, jeg døde der. Dude, jeg er allerede ude. Der er en, der står og camper dernede, hvor jeg campede. Så er der en, der løber bagenden. Der er en, der mistede sit skud. Der du også. Oh, nice. Nice. Nej, det er samme mig, som jeg har sagt, okay. Nej, jeg kan lige bare stoppe med at optage, for det ved jeg, hvad du er. Okay, det er kun jer to tilbage. Han løber ud til højre, eller nej, hvad for det? Han kommer fra midten af, nej, what? Jeg tror ikke engang, han kigger på sin mærke. Han står om bag det der lort. Om der. Oh! Pwned, motherfucker. You just got pwned, motherfuckers. How I feel about that one. It was nice. It was fucking nice. Hacker! Yeah, more. Where's that? Oh, for the bending behind her. Headshot.